gør han selvfølgelig ikke. Det er jo klart. Ja, det er rigtig godt, at man lige vil have lidt aktive fisk i akvariet. Ikke? Ja, men det er jo totalt god adfærd, man får ud af det. Det er jo det, der er fedt jo også. Det er jo at prøve at lave det lidt naturlige adfærd. Og søge lidt efter føden, så bare få kastet det i hovedet. Ja, det er nok. Og hver anden dag, der får jeg med, altså på den måde der, og så de andre dage, der får de opblødte stiks. Og altså, jeg ved godt, det betyder nok ikke det samme, for der kommer det samme i akvariet, men det sviner ikke vand på samme måde. Nej. Og det er utroligt, de fylder sig så meget med sand, ikke? Og de ligefrem ikke kan svømme. Jo. Det virker som om den syr dårligt. Ja, det gør den nemlig. Hvor længe har du haft det til at køre med Levi? Hvad gør han det? Det har jeg i... Det ved jeg sgu ikke. Hvor lang tid det siger. Det er præcis det. En års tid.